Godmorgen. Det er onsdag den 1. april. Det er ikke nogen april snart det her. Og jeg er på vej til noget, som jeg har altid ønsket at gøre i lang tid. Det er at tage Aarhus Letbane fra alle stationer. Og det skal vi gøre i dag og se, om ikke jeg kan sætte min egen rekord. Jeg har ikke kunne finde nogen officielle tider på internettet. Det kan være, at jeg ikke søger dybt nok. Men i hvert fald, det her det er mit bedste take på en tur med Aarhus Letbane og se, om vi kan sætte en eller anden form for rekord. Det er overskyet, det er gråt. Temperaturen er omkring et par grader varmt. Og udfordringen er, at der kører erstatningsbusser til Grenaa, fordi der er vist nok en strækning på Djursland, som ikke helt kan holde til, at hvis der kommer is på køreledningerne. Så det bliver spændende at se, om de får rettet den fejl. Jeg tjekkede i sidste uge, da der også var potentielt frost og isdannelse, og der kom den op at køre igen op ad formiddagen. Vi krydser fingre, men lige nu så skal jeg nå den første af 2 busser for at komme derud, så det tager 2 timer herfra fra min hjemstavn. Jeg står her ved det lokale butiksområde i Viborg, og bussen vi skal med kører kl. 8.02. Næste stop over Viskum over Lundvej. Ja, så kommer jeg ombord på den første bus her, og det er en lille time til Randers, 50 minutter. Så skal vi skifte i Randers, og så ser vi derfra. Godt. Randers. Byen med Mokaj og regnskov. Det er 118. Ankommet til Aarhus Hovedbanegård og står lige og venter på L2 mod Odder. Planen er at starte i Odder og så køre op til Aarhus igen, ud til Lisbjerg. Lige gå til Lisbjergskolen, fordi at der ikke kører nogen letbane til Lisbjergskolen i øjeblikket, så den skal lige gås, og der har jeg cirka et kvarter til at gå og lige få den vinget af og gå tilbage til letbanen, og så Lystrup ind til Østbanetorvet, og fra Østbanetorvet skift til L1 mod Grenaa. Ifølge planen, så skulle det tage lidt under 3 timer, så vi sætter stopudet i gang, når vi kører fra Odder igen. Lige nu skal vi bare til Odder, fordi det var dumt at starte nu, og så køre til Odder, og så, ja. Linje 2 mod Odder. Tramline 2 towards Odder. Godt. Odder, solen er fremme. Challengen, udfordringen, besøg hele letbanestrækningen begynder nu. Starttiden. Udfordringen er i gang.
Næste stop. Rune Havvej. Tryk for stop. Rune Havvej. Tryk for stop. Lad os se Rune Havvej. Linje 2 mod Tyskland. Menu. Så kommer vi til Malling her. Se på tiden. 11:13. Og så passerer vi Morslet. Linje 2 mod Jystrup. Turn line 2 towards Jystrup. Viby J.
Så kom jeg til Lisbjerg Bygade nu, og nu skal vi gå til Lisbjergskolen, fordi at togene ikke kører dertil. Hold tidsplanen so far, så forhåbentlig går der ikke mere galt. Krydser fingre. Der var godt, end jeg troede. Så det er lige heroppe. Håber bare lige, vi kan krydse over sporene, så man ikke må. Men der kører vintog op, så for en tur. Så bare tilbage. Og så videre til Lystrup, ind til Østbanetorvet, og så ud til Grenaa, og så er vi done. Jeg håber lige, at jeg kan træde på naturens vegne herovre i Buskæs. Så nu gør vi det, man ikke må på så over her. Klokken siger den 11:17, det passer helt. Givetvis Lisbjergskolen. Godt. Lad os komme tilbage. Vi har sådan cirka 28 minutter. Så ganske fint. Godt. Det var faktisk dagens eneste og længste gåtur i den her udfordring. Jeg kan godt se, at det er et lidt mere underudviklet sted, hvor man håber, at der kommer boliger. Det er rimelig meget øde. Jeg kigger. Det er sådan rimelig meget øde, men der er ikke noget plads til, at der nok skal, når lidt banen engang kører ud til Lisbjergskolen, så kommer der sikkert flere. Men nu tager vi tilbage. Tager lige de sidste på den indre strækning igennem til Lystrup. Og så fra Lystrup skal vi ind til Østbanetorvet ind i Aarhus. Næsten ind på Skolebakken igen. Og der er der kun 6 minutters ventetid til den kører til den er. Og der er der kun 5-6 minutters ventetid til den kører tilbage til Grenaa. Eller der kommer et andet tog. Ja. Vi nåede det. Jeg var lige ved at blive nervøs et øjeblik. Godt, Østbanetorvet, vi skifter retning. Det der kommer man så, det gør det ikke. Og vi skifter også lige spor. Vi skal over på den anden side. Så er vi på det her tog, og så er det hele vejen til Grenaa.
1 mod Grenaa. Tramline 1 towards Grenaa. Mod Grenaa. Tramline 1 towards Grenaa. Grenaa. Toget kører ikke videre. Som vi kan se på forrige klip, så blev det altså en tid på 2 timer, 54 minutter og 55 sekunder. Om det er den nye store verdensrekord for en tur med Aarhus Letbane til alle stationer, jeg skal ikke kunne sige det. Det er i hvert fald den eneste, jeg kunne finde, der ligger på YouTube nu. Så lidt af en verdensrekord er det vel. Og hvis du har set med helt indtil nu, så skal der bare lyde et kæmpe tak, fordi du har set videoen. Og så husk lige at like og abonnere og subscribe og alt det der. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Vi skal op på de 1000. Det er næste mål.